For eksempel hvis der kommer en klient, der har ondt i maven, så kan det ondt i maven jo stamme fra maven, men det kan også stamme fra noget forudgående, som ligesom har sat sig i maven. Det kan være meget medicin, der har ophobet sig i maven, kan være fra immunforsvaret. Det kan også være mave i forbindelse med fordøjelsen. Så nogle gange så kommer det an på, hvad for en strategi og hvad for en tilgang man lægger til den enkelte klient. Det kan også være, at man får startet et sted de første par gange, man har en klient, eller man behandler med zoneterapi. Og så kommer man nogle gange hen, og så bliver man nødt til at lave om, fordi at man synes, at effekten udbliver. Og så synes jeg faktisk, det er vores fornemmeste opgave, og ligesom at kunne afvige fra den plan, vi egentlig havde regnet med, og så sige, at det er noget med maven, så må vi starte hernede. Så er der nogle gange, når vi sådan begynder at arbejde i lagene, ligesom et løg, at vi kommer hen til et punkt, hvor der ligesom behandling, effekten går i stå for klienten, og vi synes måske også som behandler, at der er noget, som ikke helt passer. Så synes jeg, at man skal stoppe op og kigge på det en gang til, og så kan det jo godt være, at man ikke skal arbejde med maven som udgangspunkt, men at klienten, den man behandler, ligesom er kommet med noget input, nogle ting, som man ikke var opmærksom på de første par gange. Det er derfor, at zoneterapien er et langtidsvirkende behandling, fordi vi nogle gange må justere behandlingen efter, hvor vi er henne.